Hej igen. Du vil have, at jeg skulle vise, hvordan jeg lavede min makeup. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Det er forskelligt hver dag, hvor meget jeg bruger. Men jeg vil bare vise, hvad jeg mest bruger. Okay. Ja, jeg har pænt meget makeup. Så jeg skal lige finde alle mine ting. Nå, det er så der. 2 sekunder. Okay. Jeg starter med sådan en underlig dækstift. Hvor jeg så bare tager alle de steder, hvor jeg har for eksempel bamser. Sådan for lige at dække dem. Og gør altså under øjnene. Det får mig til at se mere frisk ud. Ja, jeg har sådan lidt under øjnene, fordi jeg har sovet pisse dårligt i nat. Nu kan man så sætte noget helt. Vent. Sådan der. Tak for foundation. Og jeg bruger ikke sådan meget foundation, fordi ellers så skal man have sådan helt ad ud. Så jeg tager en lille smule. Og sådan en eller anden underlig bast. En fucking blød. Så jeg bare lidt af hvert. Jeg ønsker, at jeg kigger op, det er fordi jeg har et spejl her. Jeg ved ikke om du kan se forskel. Det ved jeg ikke. Det synes jeg selv, jeg kan. Jeg hader de her fregner. Puder. Og en eller anden underlig børste, jeg har fået af min mor. Okay, den er sådan lidt akavet. Hvorfor ser min hud så skinnende ud? Det lader med min kamera, tror jeg. Og om vinteren, eller bare når jeg keder mig lidt, så tager jeg også brush. Jeg aner ikke hvorfor, det er bare sådan en eller anden underlig mani, jeg har fået. Jeg har bare pink og kinder. Yay. Det er så sødt. Okay. Og på et tidspunkt, der gik jeg
med øjenskygge. Sådan i nogle naturlige farver. Det gør jeg ikke ret meget mere. Men jeg kunne lige vise, hvad den har gjort. Fordi du kan godt lide at gå med øjenskygge. Det er bare sådan en lille palet. Og nu skal jeg lige finde den. Hvordan har jeg gjort den? Jo. Basta. Og jeg tager den der farve. Prøv på den. Jeg ved ikke, om du kan se forskel. Og nogle gange, så tager jeg mindre børste. Og tager den brune farve. Den tager jeg bare en lille smule af. Og så herind i øjenkrogen. Og det aner jeg heller ikke, hvorfor jeg gør. Sådan en lille mani. Du kan ikke engang huske, hvad jeg gør. Jo, det kan jeg godt. Så tager jeg enten en brun eller en sort eyeliner. Og jeg bruger mest en sort. Så tegner jeg herude i yderkrogen og heroppe. Så det er sådan lige herude i siden. Creepy. Det var faktisk Thea, der gav mig den her idé. Hun synes bare, at det passede til mine runde øjne. Eller sådan noget. Rigtig. Ja. Så tager jeg tandbørste. Og tager min øjenbryn på plads. Og førhen, der farvede jeg mig sådan. Det gør jeg ikke mere, fordi det ligner lidt sort. Jo, nogle gange så bruger jeg sådan brun. Bare lige sådan nogle steder. Men hvis jeg gør det for meget, så kan jeg synes, at du lyder. Så tager jeg min mascara. Og først bruger jeg den her, til at lige tage den ordentligt på plads. Og der er rigtig mange, der siger, at jeg har lange øjenlæber. Jeg ved ikke, om jeg har. Mascara. Og jeg aner ikke hvorfor. Men jeg tager aldrig mascara ned under øjnene. Fordi jeg har så lange øjenlæber hernede. Så det ser sådan lidt dumt ud. Ligner sådan et eller andet. Ja, det føler bare, det ser virkelig dumt ud. Så lader jeg det tørre. Jeg tager 2
til 3 gange mascara på. Så det. Og nogle gange er det altså altid lidt grummet på. Og nogle gange tager jeg en gennemsigtig lipgloss på. Men det er ikke kun nogle gange. Jeg prøver igen. Den her gang. Den er delt ind i 2, den her. Der er en her. Kom nu. Og der er en for oven. Og den tager jeg nu. Sådan. Tandbørste. Og så gør vi det samme igen. Jeg henter den. Ush. Okay. Nu siger vi, at jeg har en af de der dage der. Jeg har en på. Med min læbe ting. Og jeg tager læberne på. Og det er det et eller andet med cola. Lugter cola og smager cola. Så tager jeg... Okay, nu kan jeg ikke finde den. En almindelig lipgloss. Til sidst tager jeg en lille mascara. Jeg har fået fra. Jeg kan ikke huske, hvor den er fra. Og den har sådan en tyk børste, og jeg føler, at den ligesom får min øjenløber til at falde fra hinanden-agtig. Og hvis der så er noget, der skal ændres, så tager jeg bare den her og gør sådan et eller andet. Det. Okay. Det var så det, du synes er så flot. Hvilket jeg ikke synes. Men ja, og nu, hvis vi nu siger, at jeg har gladet mit hår. Hvilket jeg kun har på den her side. Men, så er det glatter det, og så er det sådan lidt op-magtigt. Og så nogle øreringe og et eller andet. Så er jeg færdig. Hej.